Når du modtager tæpperenseren, så er den principielt klar til brug. Men der er nogle ting, der skal monteres, før man kan bruge den. Og det man først og fremmest skal, det er, at man skal påfylde vand og sæbe. Det foregår på maskinens bagside. Der sidder et stort rødt låg, som man skal skrue af. Der fylder man rent vand og rengøringsmiddel ned i tanken. Og når man sætter låget på igen, er det vigtigt, at man spænder det godt, sådan så at det slutter tæt, da det er en tryktank. Derefter skal man montere sugeslangen. Og der er to ting. Man skal sætte slangen i, og man skal tilslutte til sæbe og vand. Når man har gjort det, så skal man naturligvis sætte røret på. Og det er igen to ting, der skal tilsluttes. Det er slangen, og når man har sat slangen på, skal man tilslutte sæbe og vand. Så er man klar til at bruge maskinen. Det gør man ved at tænde de to motorer og tænde for vandtilførsel. Så kører maskinen.